Det er endelig blevet den 11. december, og vi har glædet os rigtig meget til at møde Peter igen og høre gode råd og få inspiration til vores kommende ture. Her i Roskilde Fjord, der ligger øen Elleore, som rent faktisk er et uafhængigt kongerige her i Danmark. Og det er der måske ikke mange, der ved, men i 1944, der var der faktisk 9 lærere fra Københavns Universitet, der valgte at simpelthen gå ud og så besætte Elleore og erklære det for deres eget kongerige. Så i dag er det faktisk et kongerige, som har deres egen minister, de har deres egen møntfod, og hvert år kommer der simpelthen nye beboere til. Der er så sket den beklagelige udvikling, at kongeriget Danmark har forvist samtlige beboere fra kongeriget Elleore i 51 uger om året, så man må faktisk kun være derude en uge om året. Elleore, som I kan se her bagved mig, er også kendt for en anden ting, og det er nemlig den legendariske løvejagt, som er foregået derude. Og nu ved jeg godt, at man siger både kongeriget Elleore og så en løvejagt. Det er fandme løgn. Men det er faktisk ikke løgn. Det er et kongerige, og der har været en løvejagt derude. Det var en mand, der hed Ole Olesen, som der engang lavede en løvejagt derude, som blev meget omtalt. Ole Olesen, det var faktisk ham, der grundlagde Nordisk Film, og ham skal vi besøge lidt senere. Han er død, men derfor kan vi godt besøge ham. Men den løvejagt, som foregik herude, den skabte utrolig meget debat, fordi det her med, at man tager et par løver ud på en ø, skyder dem, og så laver en film ud af det, det kan man bare ikke. Det kunne man i hvert fald ikke for lidt over 100 år siden. Det kunne man ikke for et par år siden, da en giraf blev slagtet, og ja, det kan man vel stadigvæk ikke. Af en eller anden uforklarlig årsag.